Hej jo alle sammen, og tak fordi I klikkede ind på den her video. Det er bare super sødt af jer. Jeg har lige været i bad, så derfor ser jeg måske lidt lort ud. Men det er lige meget. Og I har sikkert set overskriften, og jeg synes ikke, den er mega mærkelig, men det bliver det nok også. Det bliver en virkelig mærkelig video. Altså virkelig. Det her, altså den her video, det går ud på, at jeg skal prøve at klippe min næsehår. Og til det, nej, vi skal rigtig bruge den her. Sådan en lille pincet her. Og jeg har sådan lidt bøj her. Oh yeah. Så jeg lige kan se, hvor jeg skal plukke min næsehår. Og I tænker sikkert, har du næsehår? Det tror jeg, at alle mennesker har. De er nok ikke lige så lange. Eller, det er faktisk ikke noget, jeg sådan studerer til hverdag. Men vi starter. Ja. Hvad nu? Noget. For satan! Fucking næsefølsom! Okay, vi prøver lige igen. Ej, fuck, det er lidt sjovt. Au, for satan. Ej, sjovt. Fuck, det gør naller. Ej, nu er jeg begyndt at blive sådan, at det begynder at løbe. Ej, satan. Vi prøver lige en gang til. Okay, vi prøver lige det andet spor. Ej, fuck, det er sjovt. Okay, jeg ved godt, at den her video tager nok ikke så lang tid, men altså, og det var en af de mærkeligste videoer, jeg nogensinde har lavet. Altså, jeg er faktisk lidt jeg tror, at næsen er virkelig følsom. Okay, tak fordi I så med, og det var bare rigtig sødt af jer. I kan godt smide et like og abonnere, hvis I har lyst. Ja. Så vil jeg egentlig bare sige hej hej.